Sundby-netværket er sat i verden for, at de danske kommuner kan dele den gode case på sundhedsområdet med hinanden hurtigt og let til gavn for borgerne. Netværket står bag en række tiltag. Dels så har vi jo vores viden fra vores internationale netværk, hvor vores fællesskaber blandt andet kommer fra. Men så har vi også vores hele nerve, som er vores temagrupper, hvor vi deler den viden, som gerne skulle hurtigt ud i kommunerne til gavn for borgerne. En gang der troede vi, at alt skulle hedde sundhed. I dag så ved vi godt, at det skal hedde fællesskaber, det skal hedde robusthed, det skal hedde trivsel. Ja, en gang imellem skal det også hedde byplanlægning. Nu har vi i Sundby-netværket i 25 år taget den bedste viden og omsat den bedst muligt, helt ude i praksis, helt ude ved borgerne. Og den viden har vi samlet op og delt mellem kommunerne. Det er den vej, vi skal fortsætte ud af. Sundby-netværket har helt sikkert spillet en betydelig rolle for folkesundheden i Danmark igennem hele netværkets levetid. Netværket arbejder jo med forebyggelsen lokalt, og siden kommunerne overtog opgaven i 2007 med den kommunale forebyggelse, den borgerrettede forebyggelse. Sundby-netværkets temagrupper spiller en meget stor rolle. Det er i temagrupperne, at de kommunale koordinatorer og medarbejdere mødes og taler om, hvad er den nyeste viden og hvad er vores bedste erfaringer. Man forsøger at gøre noget, som ingen andre gør. Gøre noget nyt, gå nogle andre veje, end de andre store spillere måske kan. Og det er en ny rolle, som jeg synes også er rigtig vigtig, som netværket har fået. Røgfrihed for alle er netop et eksempel på et af de projekter, som Sundby-netværket har kørt, som har afprøvet nogle nye måder at gøre nogle ting på. Projekt Røgfrihed for alle, det var et projekt, der gav Sundby-netværket en mulighed for i en periode på 3 år at arbejde med tobaksforebyggelse blandt socialt udsatte. Det lykkedes for os at rykke ved en holdning, der handlede om, at rigtig mange de synes, at det med rygning måtte da være de socialt udsatte mindste problem. Vi fik vist, at socialt udsatte de vil, ligesom alle andre ryger, gerne holde op med at ryge. De tror også selv på, at de kan det, og de vil rigtig gerne have hjælp til det. Det lykkedes os at sætte ringe i vandet, sådan at kommunerne i dag har rygestopaktiviteter og hjælper socialt udsatte til at kvitte tobakken. I 1987 blev Horsens medlem af WHO Healthy Cities netværk, og det førte jo så til, at vi var med til at starte det danske Sundby-netværk op i 1991. I Horsens kigger vi på middellevetid, og faktisk så er middellevetiden i Horsens steget over landsgennemsnittet. Og borgmesteren i Horsens, Peter Sørensen, han udtalte til Horsens Folkeblad, at det var jo på grund af Sundby-tankegangen. Vi oplever anerkendelse fra udlandet og stor interesse for, hvordan vi organiserer vores netværk. Også nogle gange noget misundelse, fordi det fungerer godt i Danmark. Det gode ved at være med i det her netværk er jo, at vi kan dele idéer, og på den måde behøver vi ikke alle sammen opfinde den dybe tallerken. Et af de projekter, vi har arbejdet med, det er et projekt, som hedder Fællesskabsagenter. Og der har vi fokuseret på førtidspensionister her i Horsens, fordi vi mener, at førtidspensionister har rigtig mange ressourcer. Inden jeg kom til Sundby, det havde jeg det ikke særlig godt. Jeg er født med en hjerneskade og har været mange ting igennem, men Sundby troede på mig. Så de gav mig nogle ansvarsområder, der gjorde, at jeg voksede. Og på et tidspunkt så turde jeg også at tage mere ansvar for det frivillige arbejde, så jeg begyndte at få lederjobs inden for det frivillige arbejde. Og så byggede jeg fællesskabsagenter for nogle år siden, der gør, at jeg startede et socialt cykelhold op. Og det går ud på at hver 14. dag, der er vi ude at cykle 15-20 km, hvor vi har rest et eller andet sted ude i naturen. Kommer til at snakke rigtig godt sammen og lære hinanden at kende. Det er en livskvalitet at gøre noget for andre, og det er en glæde, og det giver rigtig meget igen til en selv også. Altså jeg kan takke Sundby for alt det, jeg gør i dag. Evnen til at samarbejde er altafgørende i Sundby-netværket. Danmark det er et for lille land til at holde på de gode idéer. Dem skal vi have ud i alle kommunerne. I Sundby-netværket der er vi generøse. Vi samarbejder både med kommunerne, men vi hjælper også en gang mellem ministerierne med at få de gode idéer, eller kvalificere de gode idéer. Nu har vi i 25 år delt den bedste viden på sundhedsområdet. De næste 25 år, så skal vi gøre det endnu hurtigere til gavn for Danmarks største sundhedsstab, så vi i kommunerne hurtigst muligt kan få det ud til vores borgere.